Hej alle sammen, velkommen til den her video. Den her video, der er mig og min familie simpelthen taget på Interrail. Aldrig nogensinde prøvet før. Så det er det, der skal ske de næste 14 til 15 dage. Vi har i dag taget rejsen fra Silkeborg til Hamborg. Vi startede ud med i Fredericia, der havde vores tog lige blevet en time forsinket til Hamborg. Men det klarede vi. Vi skulle heldigvis først med det næste tog klokken 20:10 i Hamborg mod Wien. Så lige nu, der er klokken 20:55, og jeg sidder i et nattog fra Hamborg til Wien. Og det er altså sådan en bitte kuppel her, vi har fået. Det er altså den her plads her, vi sidder og arbejder med. Og så ellers så skal vi bare lære, hvordan det her nattog her, det fungerer. Og ellers bare til Wien i morgen, hvor vi skal være de næste 2 nætter fra i morgen. Så det bliver så crazy. Jeg glæder mig sindssygt meget. Aldrig været på Interrail. Så jeg skal nok blive vanvittigt godt. Så er første dag i Wien næsten gået, og med næsten mener jeg, at klokken den er 2, og om en time kan vi komme ind i vores lejlighed. Lige nu sidder vi i en park. Vi har lige været i Spar og købe croissanter, is og noget godt at drikke, fordi der er sindssygt varmt. Jeg tror, der er 30 grader lige nu. Men nu skal vi over og se noget, der hedder 100 Wasserhaus, som er et meget flot hus og meget grimt hus på samme tid. Jeg synes, det er meget flot. Jeg tror, det bliver godt. Derefter så skal vi bare ned og have vores ting. Dem har vi låst inde på hovedbanegården. Og så er det bare tilbage til lejligheden og lige at se den. Lige have et overblik. Så er vi ankommet til 100 Wasserhaus. Og det ser altså fuldstændig crazy ud. Huset her er altså bygget af ham, der hedder 100 Wasser i 1983 til 1986. Så i 1986 der stod det færdigt med alle de her mærkelige former og farver og græs og træer på taget og jeg ved ikke hvad. Altså det ser fuldstændig vanvittigt ud. Det er tegnet af en der hedder Peter Pelikan, og så en anden, Josef Ravina og Peter Pelikan. Check. Og det var altså Wikipedia som kilde. Hvis I skal til Wien en dag, helt klart anbefales. Sikke da en oplevelse. A few moments later. Så status er lige nu, at det pisser ned. Som i ikke bare en lille smule. Det tordner, og det lyner, og vi var faktisk bare på vej hjemme. Så, men vi står lige her lidt. Holy fuck. Ja, det er lidt noget nu. Endnu en dag i Wien. Vi har sidste dag i Wien, inden vi skal videre med tog til Budapest i morgen. Vi har lige taget 2 metroer, og nu skal vi med den sidste bus ud med noget, der hedder Schön. Hvad var det der slot hed? Schönbrunn. Ud mod Schönbrunn Schloss, hvor vi skal rundt og kigge lidt. Og derefter skal vi ind i
ind i centrum og se nogle flere flotte bygninger og vi fik sgu sned os i zoo. Og med snede mener jeg, at vi sendte vores forældre ind i byen, og mig og min søster, vi tog i zoologisk have. Og Wien, det er altså, den har været nomineret til verdens bedste zoo flere gange, og også vundet den. Ja, verdens første zoo også. Og det ser altså fuldstændig vanvittigt ud. De her anlæg her, det ser altså godt ud. Nej, jeg vidste ikke, pelikaner var så store. Holy fuck. Det er begyndt at regne. Så nu er vi inde i sådan en isbjørnebygning og pingvinbygning, hvor de har isbjørn og pingviner. Smartass. Altså hvad fuck. Altså nu er vi gået ind i sådan et trobehus, hvor der er bare vanvittigt varmt. Det er fuldstændig sindssygt. Vi har set zebraer, løver og geparder siden sidst. Der er sådan et spor igennem hele parken, sådan på jorden, man bare kan følge rundt. Hvilket er sindssygt smart. Udenfor igen. Det er noget, der er endnu varmere. Eller, det er tæt på i hvert fald. Er du gal en stigning, der er på den rute her, men... Øj, en ged. Det ved jeg ikke. Vi er ved at være rundt på den her rundtur her. Og så tror jeg egentlig snart bare, at vi skal tilbage med noget offentlig transport. Ind til byen, finde vores forældre. Jeg skal have købt en taske. Bare sådan en bæltetaske, skuldertaske lignende. Hvor jeg lige kan... Skal vi op her, eller hvad? Her er det godt. Her. Det er fandme hårdt der. Shit. Holy shit. Jeg har ikke lige fået mic på, men jeg håber, I kan høre mig. Der er filmfestival i Wien. Så vi sidder lige nu og ser på en storskærm sammen med en masse andre mennesker. Og hvis I ser ser en film om Shawn Mendes lige om lidt. Lige foran Rådhuset. Lea und Max, zwei Abenteurer auf der Suche. Det er virkelig skørt, det her. Men hey, hvorfor ikke? Det var simpelthen alt fra den første Interrail video.
Husk, jeg siger den første, for der kommer faktisk 2-3 mere. Så husk lige at like og subscribe, sådan at du kan følge med på kanalen. Det vil jeg sætte mega stor pris på. Ellers så ses vi bare i næste video. Ha' det godt derude.